Karikacha Border Crossing Akaristan i 1981. Det her, det er Contraband Police, hvor vi... Okay, det er det så rimelig skummelt ud. Wake up, comrade. We will be there soon. Hey, der er sgu da et... Du kan ikke køre ham over, mand. Du er lige ved at dræbe Rudolf, så er julen fandme været aflyst. Er du sindssyg? Okay. Ham her, han har vedet en kasse vodka på, at du ikke overlever det her sted, fordi det er et virkelig hårdt arbejde, du har fået. Okay, så jeg skal være grænsepoliti. Der er sgu da nogen, der har brugt sammen der. Nå, javel. Så jeg skal være grænsepoliti i, jeg ved sgu ikke, det er et eller andet kommuniststat her. Husk at følge alle ordre, ellers så ender du som Rosnikov. Åh nej, bliver han henrettet, eller hvad? Så jeg skal simpelthen styre grænsekontrollen. Jeg er grænsebetjent. Det her, det er Contraband Police. Jeg har fået det anbefalet af en af jer. Faktisk over YouTube-kommentarer, tror jeg det var. Beklager, jeg ikke lige har navn på ham, der gjorde det. Men jeg læste bare hans YouTube-kommentarer, og jeg tænkte, det ser da faktisk ret grineren ud, det her. Så like nu den video i Bad Boys, og lad os se, hvad det kan. Hvad så, kører du så bare tilbage, eller hvad? Rack, du skal også ud. Du kan... Hvad? What? What? Nu kommer du med, mand. Yep. Bro, jeg kan ikke gå alene... Du kommer med. Okay, han går ikke med. Okay, så det er det grænsepatruljen. Sejt. Har du noget med det at gøre? Er det dig, der er min chef? Goddag, kammerat, commander. Hvad så der? Hvis du ikke står ret, mand. Smadrer dig. Jeg er den nye chef her omkring, okay? I am the new... Hvordan kommer jeg over den her grænsebom ting? Okay. Velkommen til Akaristan. Karikatka. Det lyder som noget russisk et eller andet. Okay. Okay. Så det er, ladies and gentlemen, det er mit nye kontor. It ain't much, men det er mit. Her har vi selvfølgelig noget vodka. Det er jo Mother Russia, går jeg ud fra. Eller det er en fiktiv udgave af det. Og lad os gå ind i vores nye... Ja, det er vores leder, generalsekretær Igor Akarov. Han er simpelthen... Han er den bedste. Jeg elsker ham. Duty folder. Okay. Nu skal jeg åbne min folder og tjekke håndbogen. Okay. Sejt. Hvordan gør vi? Du skal tjekke deres papirer. Deres navn. Efternavn. Okay. Hvornår du udløber, deres passenummer, deres foto og så videre og så videre. Okay, så vi skal virkelig gå i dybden med folk og se om de har opført sig ordentligt. Countries. Okay, United Rally, Republic of Kagastam, Al-Barak, Kingdom of Erkai. Okay, sejt. Mm-hmm. Så her kan vi altså se alt muligt om personen. Expiration date. Okay, så navn skal være på hvert dokument. Okay, se om de har stadig det forkert. Nå, hvis navnet står forkert. Nå. Okay, og så er der expiration date. Og der skal man tjekke, hvornår det er udløbet. Okay, og så skal man sammenligne det med kalenderdatoen. Okay. The box is found on the passport. Hvad er det her for noget? Det er deres nummer. Det skal man da også dobbelttjek. Og så fotoet skal nogenlunde ligne, hvem de er. Mhm. Ja, jamen sejt. Jeg tænker, vi er ved at være klar til at prøve at inspect nogle mofos. Okay. Du skal nu rykke i håndtaget for at invitere den første kører ind til grænsekontrol. Sidder du og ryger? Vi er på arbejde, mofo. Konstabel Maximov. Nærmere Minimov. Fordi du laver det, the bare minimum. Så skal jeg kræfte med carry det her, mand. Okay. Luk den første bil ind, mand. Jeg skal fandme nok undersøge. Hvad er det her for noget? Er det sådan, at man kan give dem stød? Er det sådan en electrocution? Det er post. Okay. What the? Hvad fanden er kommet ind fra den anden side? Jeg stod og ventede på ham her. Nå, okay. Okay, så jeg kom inden fra landet. Og ham er... Okay, så du kunne godt tænke dig at komme ind i Mother Russia. Men min generalsekretær Igor lukker kun de fineste af folk ind i det russiske rige. Så lad mig lige se dine dokumenter. Okay.
Ja, hold din kæft, mand. Det er mig, der stiller spørgsmål omkring. Lad mig se. Okay. Lad os lige se hans ansigt her. Han spillede. Er det ham? Er det ham? Sergej Igonin. Står det også på hans pas her? Det gør det, og det er stadig korrekt. Ja. Okay. Ja, det ser fint ud. Det ser fint ud. Ja. Ja. Comparing documents. Okay. Når du bliver træt og så videre, så kan det være svært at se. Du skal lave opgraderinger for at se det bedre. Full perception, low perception. Okay, du kan blive udmattet. Okay, data korrekt. Mismatch, kan ikke match. Okay. Så det passer sammen. Okay. Inspection report. In this report, der kan du skrive alle de ting, der er forkert med ham. For at få den højeste rating, så skal du finde alle problemer. Okay. Så navn, det er jo 100% rigtigt. Expiration date, hvornår udløber det? Kan vi se det? Date of birth. Det gør de i 81, 25. september. Hov, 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 dit lille møgsvin, Sergej. Der står her, at det er gyldigt indtil juli 81. Expiration date, har du vist fiflet lidt med dit møgsvin. Passport number. Det er 073U, et eller andet 073U, 5E71. Det er godt nok. Foto checks out also. Okay. Jamen, jeg er glad. Nu skal du lave en beslutning. Vil du lukke Sergej ind? Nej, det vil jeg ikke. Hvordan fanden vil jeg? Nej. Jeg vil ikke lukke ham ind, mand. Han skal ikke... Han... Denied. Access denied. Du kan godt vende om, mand. Tag din bitte sti, eller hvad fanden det er, du har på taget, og kør den anden vej, mand. Okay? Du kan godt pisse af helvede til, mand. Og det er en helvedes fart. Gør det bedre næste gang. Gør det forkert? Jeg har lige fået minus $100. Var det... Han, udløbsdatoen var sgu da forskellig, eller hvad? Eller nej, skal det bare være før udløbsdatoen, at det måske er stemplet? Åh, gud. Jeg tror måske, det er sådan noget. Okay, så vi... Okay. Okay. Må jeg se dine dokumenter, mand. Han er så ikke herfra, så han skal have endnu mere godkendelse, okay? Lad mig se dit lort. Hvad så, du hedder Rafik Ergashev? Sig mig gang, her står der Rarik Ergashev, og ikke Rafik. Ladies and gentlemen, det er et mismatch. Ham her, han prøver at hustle mig for sindssygt. Altså for sindssygt. Vi skal have en inspection report. Navnet tjekker ikke ud. Okay, expiration date, det er den 10. september. Og hvornår... Når hans tilladelse gælder indtil den 4. marts 1981. Can't match. Nå. Hvad med passport number? Tjekker det ud? Ja. Det fungerer. Men valid to den 4. marts gælder hans, hans adgangsseddel her. 81, så det der, det gælder indtil det der. Jamen, så det skulle være godt nok. Date of birth. Entry reason tourism. Okay. Foto. Ligner han egentlig sig selv på billedet, må jeg lige se. Det er lidt svært at se det lys her, faktisk. Jo, det er vist godt nok ham. Det er vist godt nok ham. Tourism, okay. Nu lukker jeg ham ind, det garanterer. Jeg kan godt ved med det forkert. Jeg kan godt ved med det forkert. Jeg har lavet et dårligt kald her. Nu må du lige se op i højtaleren, om jeg har... Kæft, en lille kogekonebil. Det er altså lidt sus. Guys, jeg har nu fået minus $200. Hvad? Hvad fanden gør jeg forkert? Okay, så hans navn var rigtigt. Men det havde jeg markeret som en fejl. Jamen, det var sgu da forkert. Han havde da stavet det forkert. Name, surname, no marked error. Incorrectly marked field. I don't get it, man.
Han havde faktisk fået tilladelse til at komme ind i landet, selvom han havde fået noget dårligt papirarbejde. Så hans navn var forkert, men det andet var rigtigt. Jamen hvad fanden, hvordan skal jeg vide det, lort? Det her spil, det er meget forvirrende. Nu håber jeg kraftet, men nu er jeg... Hvordan kan det lykkes, at der har været to igennem indtil videre, og begge to har jeg lavet forkert? Og nu er det en 50-50, hvad gør vi med ham her? Open the vehicle! Ej, vi må nok heller være søde. Okay. Tag det, men jeg skal have det tilbage. Jeg har aldrig set nogen være så aggressiv. Lad være med at stoppe hele armen ind i navlen af mig. Okay, fotoet tjekker ud. Navn. At match. Hvad med nummeret? Match. 7. oktober 81. Hvad har vi i dag? Date of expiration den 18. oktober 81. Så det skulle jo være godt nok. Han vil gerne komme og arbejde. Ja. Altså, hvad kan jeg gøre mere her? Jeg synes jo egentlig, det er fint nok, det her. Name, surname. Altså, alt er jo godt nok. Papers validation. Ja. Altså, her vil jeg jo mene, det er bare fint nok. Du kommer bare ind og hygger. Finally. Ja, ja, slap af, mand. Du har ikke noget contraband i den her bil, vel? Du har ikke nogen smøger, nogen AKs, noget et eller andet. Hey, den gik så. Men hvorfor gjorde den så det? Rating perfect. Det var fordi, jeg ikke lavede nogen krydser der. Og han var... Det var bare helt i orden, at han kom ind i landet. Whatever. Nå, okay. Lad os have den næste her. Jeg ved jo, der på et tidspunkt, der kan du også komme til at komme i gunfights og alt muligt med dem. Hvis nu, at de rent faktisk har våben og sådan noget shit med. Og så går det helt amok. Altså, så er det våben og granater og hele pisset. Rul lige det vindue ned, mand. Newcomer. Okay, hvad har du herover? Jeg må lige se, hvad har du herinde? Du har ikke noget, okay. Se mig en gang. De briller og den hue der. Er du en atomfysiker? Hvem er du? Du virker meget venlig. Sådan overdrevet venlig. I don't like it. Hisham Amiri, der har lavet stavefejl her. Der er simpelthen lavet stavefejl her. Date of expiration 3. april 81. Januar, februar, marts, april. Så det er stadigvæk gyldigt. Ja. Work, han er kommet for at arbejde. Hvad med passport number? Match. Okay. Kan jeg se hvad region han er fra? Work entry. Igen, altså hvad gør jeg her? Jeg kan jo ikke se. Navnet matcher ikke. Men alt andet ser jo godt nok ud. Musikken er mega skummel og så videre, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvad skal jeg gøre? Altså, smuler du et eller andet lort? Hvad er det, du har gang i? Gemmer du et eller andet contraband? Så skal du fandme sige det. Jeg sværger. Mit arbejde afhænger af, at du ikke har alle mulige sindssyge ting med. Okay? Jeg approver det, ikke også? Men du skal ikke lave noget ballade. Jeg kan miste mit arbejde på det her lort. Okay, nu skal du kraftedeme med. Og hvad end du gør, lad være med at køre mig over. Okay, excuse me, I can't get through. Han er rent faktisk høflig. Jeg tror, vi lavede det rigtige kald der. Hvorfor skulle han blive returned? Lad mig lige se her. Enter the country by bad paperwork. Rating failed. Så det var fordi, jeg gav ham en stavefejl, eller hvad? Men det var bare en stavefejl, men han havde stadigvæk lov. Når simpelthen, når han har dårlig paperwork, når hans navn ikke stemmer overens, så selvom det bare er en stavefejl, så må han ikke komme ind. Jeg er simpelthen... Hold kæft, jeg er dårlig til det her. Nå, jamen så lad mig da gå ind i min trailer og bare chill. Hold kæft, jeg... Altså, jeg har fået... To ud af... Har jeg fået 3 ud af 3 forkert? 3 ud af 4. Okay. Så vi skal have et vågent øje her. Okay. Så vi skal sove, så vores vågne øje, det bare bliver helt skarpt igen her. Så vi kan holde øje med ting. Åh nej, nu bliver det aften. Åh nej. Så jeg får noget finansiel støtte her, fordi jeg er helt fatsvag. Jeg har lavet 3 ukorrekte tjek. Kun 1 rigtigt. Jeg går i 0. Ah, men
Jeg får simpelthen finansiel assistance, fordi det er træning. Fordi at jeg allerede... Altså, jeg tjener jo ikke penge. Det er jo skrækkeligt, det her. Hvornår? Okay. Nu er det 18 dage af træning. Sig mig gang. Sidder du og fucking sover, mand? Tænd det her fjernsynet. Vodka. Ja. Cool. Information board, hvad er det her for noget? Der er specifikke smuglere on the run. Så vi har to smuglere, vi leder efter. Okay, smugler 1. Vi har en mistanke om en kører, som ikke stoppede for inspektion i går, vil prøve at komme over grænsen. Hans registreringsnummer er Jan. Okay. Smugler 2. En af vores stikkere inde i Obarankovs bande. Han har fundet noget værdifuld information, som gælder en sending af noget smuglergods. Føreren er 51 år gammel. Så vi skal kigge efter en ældre mand, og så skal vi kigge efter Jan. Nummerpladen. Okay. Jeg holder øje, når jeg er åben, men med min track record, så lukker jeg dem helt sikkert igennem. Lad os lige tjekke nummerpladen. Sig mig gang. Der står rimelig meget Jan der. Du må meget gerne komme ud af bilen, okay? Og det mener jeg. Dit fede møgsvin. Smuglere, de har et slangelogo, som de skriver med UV-lys på deres bil. Okay. Jeg kan da ikke sådan umiddelbart lige se nogen slange her i hvert fald. There we go. Der er en slange rimelig meget der, ladies and gentlemen. Hvad med her i dit møgsvin? Der er ikke nogen slange, men der er 100% en her. You can also find contraband in these places. I hjulet, i taget, i siden her, i fuel tanken, kofangeren og luftfilteret. Vi skal have en kniv nu. Okay. Nu cutter jeg det her pis op. Altså, jeg kommer til at indrette din bil her. You better back the fuck up, man. I will cut that beard. Hvem fanden er du, man? Arbejder du her, eller hvad? Jeg bliver nervøs, når jeg render over med den kniv her, okay? Ikke for mig til at gøre ting, jeg fortryder. Undskyld, hvad? Undskyld, hvad sagde du? Er der problem her? Sagde du noget? For du må lige se til, hvis der er et problem, jeg cutter dig. Okay. Se nu her. Oh my god, Pablo Escobar. What? Wow. Wow. Er du klar over, at du har smuglet flere bricks of cocaine? Er du klar over, hvor ulovligt det er? Er du klar over, at jeg bare har lyst til at lyse dig med UV-lys lige ind i ansigtet? Kæft, jeg har lyst til at cut dig, mand. Er du klar over, hvad de gør med folk som dig? Okay, i gulagen. Hvad fanden, der ligger sgu der noget hidden? Oh my god. Wow. Du kan arrestere den her bastard nu. Det vil være altså min største glæde i livet. Ind i brummen med ham.
Kriminelle, som skal have transport væk fra grænsekontrollen her, de bliver opbevaret i custody room. Du kan opgradere fængslet, så du kan have flere steder. Mm. For at forhindre, at de bryder ud, så kan du hyre en vagt. Okay, sygt. Well, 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 Rashim Nutella. Det kan aldrig betale sig at smule ting. Nu kan du tage den der tandbørste og smule op i røven af dig selv. Ha' en god aften. Rigtig god aften. Mongo. Hvordan kommer jeg ud herfra? Har jeg låst mig selv inden? Okay. Så det her, det er mit opbevaringsrum. Det er ikke lige det pæneste i hele verden. Men lad os få noget contraband opbevaret. Ja, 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 ja. Bum, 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 bum. Control, ja. Så jeg kan sige bum, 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 bum. Så kan vi lige få opgraderet eller opbevaret noget kokain her. Okay. Så skal vi lige have det her køretøj fjernet, fordi at, ja, det er godt nok blevet gennemtjekket, det her køretøj. Men af god grunden, så kan vi jo, altså vi skal jo have det fjernet, så vi kan få et nyt køretøj ind. Hvad siger du? Clear inspection zone. Du må gerne lige fjerne det der køretøj, tak. Godt nok. Mm. Jeg kan skære i materialer med knive, men du kan også smadre ting med hammer og økser. Wow. Det er lige, det er rimelig sindssygt. Er der stadigvæk... Ja, nu er den ene smugler væk. Den anden smugler, det er en 51-årig mand. Så det er jo cirka min alder. Er det ikke rigtigt? Hvad skal jeg? Åh, gud. Er det en høtyv, det der? Hold da kæft. Super. Crowbar. Sejt. Det her, det er jeg fandme klar på. Hold nu kæft, mand. Hvem har lyst til at komme til grænsekontrol hos mig nu? I will stab your eye, øjenæbler, øjenæbler. Hvad det er for en hippiebil, mand? Hvad det er for noget flower power piss? I will stab you. I will stab you. I will stab you. De der bakkenbarter, tror du, du er Elvis? Hvad for nogle Harry Potter briller? Du har måske noget contraband, noget smuglergods under usynlighedskappen. Hæ? Hæ? Har du gemt noget op i Hermione's buttcrack? Hæ? Jeg kan stirre på dig hele dagen. Jeg kommer til at vinde den her nedstigningskonkurrence, okay? Må jeg se dine dokumenter, dit møgsvin? Lad mig lige tjekke det her. Okay. Bare lige blive siddende i bilen, dit fed møgsvin. Karim Ghazali. Name checks out. Hvad med hans passport number? 5RVF 6RVF. Uh-oh. Det var til 2. april, januar, februar, marts, april. Men hans pas her, det udløb den 30. marts. Er det så ikke også jeg tror lige, vi skal i gang en inspection report her. Så passportnummeret passer ikke. Expiration daten er overskredet. Det er den 17. april i dag. Dit pas udløb 30. marts. Januar, februar, marts, april. Dit pas er udløb for en halv måned siden, bror man. Fotoet er godt nok. Men der er no way, at du kommer igennem her. Altså, der er no way, bror man. Lad os lige tjekke for contraband her, fordi jeg tror, den er helt gal. Jeg tror, den er helt gal, mine damer her. Den her hippiebil her, den huser noget farligt noget, det kan jeg lige skal sige. Jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg er bange for, at der er et eller andet helt sketchy ind i den bil her. Jeg skal nok finde det, mine damer her. I will find it. I will find you. And I will kill you, okay? I will kill you. Hmm.
Prøv at høre, hvis du lige holder din kæft bare lidt øjeblik, så er det super fedt. Jeg skal nok finde det lort her. Okay, prøv at høre her. Jeg kan ikke lige finde noget contraband umiddelbart på den her lortespasserbil. Men hvis du lige pisser tilbage til dit køretøj. En kælling, man. Men det kan godt være, at jeg ikke kan finde noget contraband lige umiddelbart. Men der er noget andet, jeg har brug for at fortælle dig, okay? Og det er at hvordan gør jeg det her? Denied. Fordi de passer jo ikke gyldigt længere. Jamen fordi dit pas ikke er gyldigt, din fede spasser, mand. Nu kører du hjem i din hippiebil. Og pas på, jeg ikke stabber dig, men den er øretyv, mand. Du kan også få en koben lige i smasken, mand. Please give mig penge. Var det ikke rigtigt? Det var rigtigt! Yes! This driver did not meet the requirements to enter the country. Yeah! Jeg har sgu tjent penge i dag. Jeg tror måske, at det er, når jeg står med de her redskaber, og sådan skræmmer dem lidt. Well, well, well. Du ser sådan lidt gammel ud. Du skulle vel aldrig være 51 år gammel. Min gode mand. Du skulle vel aldrig være 51 år gammel. Min gode mand. Well, well, well. Hvad har vi herinde? Well, well, well. Min gode 51-årige mand. Hvad så? Hvad klarer du på? Der er I'm the Scatman, og så er der I'm the Hatman. Du er tydeligvis Hattemanden. Og jeg har brug for at tjekke din... Om det er nødvendigt? Selvfølgelig er det nødvendigt. Jeg stiller spørgsmålene her omkring. Dum møgsvin. Han hedder Kumar Kuliev. Name checks out. Okay. Hvad med dit pasnummer? Checks out. Okay. Okay. Helt sikkert. Han er kommet for at arbejde, påstår han. I dag er der den 17. april. Hans pas udløber den 5. maj, så det er sådan set godt nok. Han er fra Kingdom of Erkai. Hvad er det for noget? Kingdom of Erkai. Lad mig lige prøve at se, om vi kunne finde et eller andet. Kingdom of Erkai. Hvad er det for noget lort? Ja, det virker sus, det kan jeg lige skal sige. Men jeg kan ikke finde noget umiddelbart med UV-lyset. Så jeg er sådan lidt halvbange for at begynde at splitte hele hans bil af. Hvis ikke han gemmer den. Men han er 51. Eller det ved jeg selvfølgelig ikke, om han er. Hvem er ham? Er han gammel? Han er ung, ham der er der. Så vi har altså en, der matcher vores beskrivelse her. Men han gør, hvad han kan for at være et... lille møgsvin, der lusker rundt omkring grænsekontrollen her. Men spørgsmålet er, om Johnny Teddy Jesus lader sig snyde. Det tror jeg umiddelbart ikke, han gør. Jeg ved, du har et eller andet her et sted. Jeg skal nok finde det. Jeg vil faktisk gerne bede dig om at gå ud af bilen. Okay. Er det okay, hvis du lige pisser af helvede til? Og hvis der er et problem, så kan du sige det til kobenet, okay? Lad mig lige tjekke her. I foret. Skal jeg ikke gøre dine sæder beskidte? Hvad med, at jeg bare skider på dem? Hvad siger du til det? Det er mig, der bestemmer her omkring. Hvorfor er der ikke noget contraband, mand? Det giver ikke mening. Ja, det er ham. Men jeg kan jo ikke buste ham. Altså alt til alt hans papirer. Hvad skal jeg gøre? They check out, men han matcher beskrivelsen. Det er 1981, han blev født i 31. Det er lige præcis 50 år siden. Så det vil sige, at han er ikke 51. Vidste de, han var lige præcis 51? Det går nok tæt på. Ej, det er noget rigtig lort det her. Det er noget rigtig lort det her. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg cut de her dæk? Skal jeg cut ham? Sådan noget pis. Jeg kan,
Jeg kan jo heller ikke uretfærdigt bare cut ham i stykker som spaghetti. Hvad gør jeg? Jeg tænker faktisk, jeg bliver nødt til. Jeg kan ikke spot contraband. Jeg kan ikke finde noget. Jeg bliver nødt til at lukke ham videre. Og jeg bliver faktisk nødt til at approve, for jeg kan ikke finde noget dirt på ham. Men han matcher godt nok den der 50-årige beskrivelse meget. Men jeg kunne ikke finde noget. Hvad siger spillet her? Åh! Det var en snyder! Ej, hvor sindssygt! Så de har sat en smugler nummer 2, som skulle være omkring de der 50. 51. Ham der, han var vist 50. Der stod 51 her. Så det var en snyder. Det var slet ikke en smugler. Det var simpelthen, de havde plantet en snyder spillet her i træningen. Altså indtil videre, så er jeg perfect på min anden træningsdag. Du ligner lidt en militærmand. Kunne du være 51? Jeg kan høre, at musikken bliver sådan lidt sketch. Må jeg se dine papirer? Ja, men jeg skal have dem tilbage. Okay, hvad med din arm? Skal du have den tilbage? For jeg står med en øks lige nu, og jeg kan tage din arm. Okay. I'll check. Vladimir rygsæk. Okay, checks out. Hvad med dit pasnummer? Checks out. Okay, der er den 17. april, januar, februar, marts, april, maj, så det er stadigvæk gyldigt. Det er dit by indbygger ID også. Okay. Men du skal ikke tro, jeg er færdig med dig, for jeg har en høtyv med dit navn på. What do we have here? Wow. Ladies and gentlemen, ham her, han har våben med ombord. Take this money and let me go. Take the bribe and let vehicle pass. Hvad tror du det her det er? Tror du heller jeg vil tage $300 end at dolke dine øjenæbler ud med den her høtyv? Det vil jeg få meget mere glæde af. Hvad skal jeg bruge $300 til? Jeg vil hellere have 2 øjenæbler. Okay. Hold din fed kæft. Jeg vil være træt af det her. Jeg arbejder kraftigt med døgndrift her i bæksen på at fange spassere som dig, som ikke overholder reglerne i det her land. Som om jeg kan bestikke. Sig mig gang. Spottede jeg en slange på bagsædet, min god mand? En lille contraband slange. Lad os lige tage en lille kniv. Hvad sagde du? Det tænkte jeg nok. Hold nu, ferie. Det her er altså lidt ekstremt. Altså, er du ved at starte 3. verdenskrig, eller hvad foregår der? Jesus Christ, mand. Det er jo fuldstændig insane, det her. Altså, vi bliver nødt til at undersøge den her bil grundigt. Hvad har du lige gang i, mand? Hvor mange ting har du sådan gemt? Well. Flere våben. Prøv at tænke, hvis vi havde lukket ham forbi nu, så havde det jo faktisk lykkes ham at smule våben. Fordi vi ikke havde fundet det hele. Men jeg er eddermame grundig. Alright, Vladimir rygsæk. Gør jeg en stor fejltagelse? Okay. Så siger vi det. Du kom herind og sidde sammen med Rasim Nutella, okay? Og jeg har kun én ting at sige til jer. Hygge jer i nat. Jeg glæder mig så at høre om, hvem der var manden, og hvem der var damen i det forhold. Er det godt? I have an escape plan. Ser du lige, du havde en flugtplan? Hvad jeg laver? Du snakker du ikke lige om, du havde en escape plan? Jeg sværger, jeg dolker dig. Jeg dolker det. The shit ud af jer begge to. Der kommer til at løbe Nutella ud af dig, Rasim.
Og dig, Vladimir rygsæk. Din rygsæk, den bliver fuldstændig hullet som en svejtås. Okay, en smuglere, mand. Okay, lad os lige fix det her shit her. Vi skal lige have alt det her. Altså, det er jo helt sindssygt. Hvor mange våben kan en mand lige have? Jesus, mand. Okay. Vi skal lige have ham der til at køre bilen væk. Er det dig, eller hvad? Er det dig, der er bilmand? Tak skal du have. Sådan der. Vi havde tjent flere penge ved at tage imod pengene. Men jeg kan ikke bestikkes. Jeg er ren som et nyvasket lagen. Jeg kan ikke bestikkes. Det kan jeg godt, men der skal flere penge til. Altså, så kan jeg selvfølgelig godt. Men der skal flere penge til. Vi tjente 225 i dag på at lave 4 ud af 4 korrekte tjek. Så skal vi betale noget personale løn og noget vedligeholdelse af bygningerne. Så vi tjente 225. Jeg kunne have tjent noget mere, hvis jeg bare havde taget imod bestikkelsen. Men igen, jeg er clean. Altså, de kan ikke bestikke mig med det pis der. No way. I dag skal vi ud og køre en tur. Okay. Wow. Jeg skal simpelthen transportere fangerne til en arbejdslejr. Okay, sygt nok. Jeg skal transportere fangerne nu. Lad os håndtere vores slemme drenge. Vi skal have fangerne ind i transportbilen. Hvor er transportbilen henne? Okay, så vi skal have jer ud af brummen og ind i transportbilen. Og så skal vi have alt det, vi har fundet. Så hvad gør jeg her? Så skal vi have det... Hvorover? Så skal vi have det her, eller? Jeg elsker at gå med den her høretyv. Det er seriøst min favorit. Så vi skulle gerne have 2 bad boys her. This is where your police cars are stored. Okay. Tal med mekanikeren for at forberede dem eller reparere dem, hvis de er i stykker. Er det dig, der er mekaniker? Okay. Har vi 2 bad boys herinde? Lad os lige... Sådan der. Så får vi lige op og vejret det. Og så skulle der gerne være nogle fanger herinde. Yes. Lækkert. Hold da op noget musik. Vi behøver også ikke lige det musik der. Okay. Så hvor skal vi hen, siger du? Vi skal simpelthen til en arbejdslejr med dem. Okay. Er der en GPS eller sådan et eller andet? Vi skal bare til højre hver gang. Okay, got it. Okay. Prøv at høre her. Hvis vi prøver på noget, der er en no funny business, okay? No funny business. Jeg vil ikke finde mig i det. Det mindste der sker, ikke også? I will stab you with the høretyv. Vi skulle til højre hver gang. Var det ikke det, jeg bildte mig selv ind? Relax, I have an escape plan. I will stab the living shit. Prøv at se, om du kan flygte. Prøv at se, om du kan flygte. Eller lykke med det. Jesus Christ, man. Jeg kommer til at stab ham der, jeg mener det. Okay. Her er der et lækkert lille motel. Det er ikke her, jeg skal bo desværre. Vi skal... Altså, det er et lækkert ophold, men det er... Det er sådan et lidt noget gulag-agtigt, I kommer til at hygge lidt med. 5-stjernet gulag-ophold. Det skal I glæde jer til. Okay. Der er 3 der.
Spændende. Pochwyć ta topornik z lugażnictwa, a zbywać o stalej obstory. I prøver ikke på noget, vel? Jeg sværger. Der var en øks her. Fire axe. Så en havde jeg faktisk allerede. Grineren. Jeg prøver ikke på noget. Den her øks her, den kan hurtigt splitte et ansigt. Sådan. Okay, vi kører videre. Vi skal herhen af. Vi skal til højre igen. Vi skal til højre hver gang. Labor camp der. What? Hørte jeg lige en dør, der gik? What the fuck? Nå. Ja, okay. Men de er der stadigvæk, ikke? Jo, jo, okay, okay. Jeg bliver sådan lidt nervøs, men det er fordi jeg ved, de vil prøve på at undslippe. Jeg ved, de vil prøve på at bryde fri, mand. Jeg er mega... Det er mega sketchy. Jeg ved, de vil prøve at undslippe mig. Og jeg vil ikke tillade det bedst, mand. I will not allow it. Så jeg er sådan lidt smånervøs her. Fordi de må vel prøve at flygte, inden vi når hen til arbejdslejren, ikke? Derhen, der kommer de sgu ikke til at flygte. Der bliver de sgu sat i arbejde. Jeg tænker, det er et rimelig sketchy sted at være. Okay, jeg tror, vi er ved at være fremme. Åh. Wow. Altså, hvis I skal flygte, så tror jeg, I skal til at gøre det. Fordi nu kommer vi altså ind i et high security eller en minelejr, hvor I skal arbejde. Held og lykke med det. Wow. Dag, jeg hedder Manalov, og det er mig, der styrer det her hul. Siden det russiske, eller det her parti, det givet op på at retsforfølge folk, så har vi stadig startet det her lille arbejdsområde. Så i stedet for at lave en retssag, så smider man dem bare herhen, og så får de bare lov til at arbejde. Jeg elsker det. I love it. Nå, jamen jeg har nogle fanger. Man kan så sige, hvis jeg havde taget imod bestikkelsen, så, så havde jeg fået de der 300. Men i og med, at jeg afleverer fangerne, jeg får $100 per fangen. Ud over inspektionen. Okay, sejt. Men nice. Så kan de rigtig hygge sig her. Der er ikke lige bakkamera på den her. Nej. Men det klarer jeg sgu da meget godt. Okay. Nu skal vi over til Vlad's shop. Det er sjovt. Jeg så den faktisk godt på skiltene. Der var noget, der hedder Vlad's shop. Jeg tror nok, det var her tidligere, jeg så den, hvor vi skulle have været. Der kan man også dreje af. Alright. Så de flygtede altså ikke. De snakkede meget om at flygte. Der skete ikke rigtig noget. Spændende. Okay. Så vi skal over til Vlad's shop for, nogle flere, for at få nogle flere redskaber. Uden redskaber kan du ikke fange noget smuglergods. Så nej, vi skal selvfølgelig kunne ødelægge bilerne fuldstændig for at kunne... Er jeg kørt den forkerte vej her? Jeg føler, jeg gerne vil til højre snart. Ja. Godt, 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 godt. Står der ikke Vlad's shop her måske? Jeg tror altså, der gør. Ja. Vlad's shop. Det er Vladimir Putins shop. Den, den tager vi. Let's go. Okay. Bum, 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 bum. Faldefærdige sted her, mand. Alt er bare gammelt, selv bilerne. Okay. Vlad's shop, hvor er du? Hvor er du? Du kan gerne være herovre et sted. Det er mega fedt, der er de her elementer hvor er fangetransport og sådan noget. Det synes jeg er mega cool. For det gør bare spillet meget mere frisk, at man ikke kun skal stå der hele dagen lang. Og man kan altså også komme til at skyde og alt muligt. Det så jeg i traileren. Wow.
At man kan, fordi folk de flygter og sådan noget. Hvad? Hvad siger du? Der ligger altid bare vodka rundt om dem. Jeg elsker det. Hold nu kæft, mand. Wow. Okay. Jeg håber, du gør det bedre end Rosnikov. Jeg har godt hørt om min forgænger. Han var vist korrupt. Så hvad skal jeg give for det her? En pin, et håndtag, gaspipe, tonfa, crowbar, commando knife. Der er også skydevåben her. En pistol kan jeg få for 250. Granat for 150. Jeg sørger, at jeg skal have en pistol. Og så noget ammo, ikke? 100.000. Det skal jeg bare have. Det her er jo straight up sindssygt. Jeg har en pistol nu. Det her er jo sindssygt. Altså nu bliver det med alvor. Nu bliver det med alvor. Og så jo flere penge man har, jo bedre ting kan man købe. Der var også sådan en AK-agtig en. Lad os lige se, hvor fanden er vi henne. Vi skal helt op til politibasen. Det er sgu nok nemmest at køre ind her egentlig. Nå, det er så fordi, jeg skal aflevere alt mit smuglergods. Jeg ved, om jeg også får penge for det. Så jeg får penge for at beslaglægge det, når jeg finder det. Så får jeg penge for at aflevere smuglerne i arbejdslejren. Hvis jeg også får penge for at... hvor fanden er vi her? Hvis jeg også får penge for at aflevere beslaglagte smuglergods, så... Måske ind her. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvornår det giver mening at tage imod... Altså bestikkelse indtil videre... Der er jeg så glad for, at jeg ikke tog imod det, fordi at økonomien har været næsten lige så god i at lade være. Plus at så løber man ikke nogen risiko. Fordi igen, I har jo hørt om, hvordan Rosnikov, ham der havde det her job før mig, han, jeg tror ikke, han er i live længere. Han var vist lidt dirty. Så skal vi herind. Whoops. Okay. Police base. Der er godt nogen, der har lavet nogle lange bremsespor her. Eller hvad? Nå, det skygger. Okay, my bad. Ja. Åh, det er sat med en ordentlig base, det her. Er du sindssyg? Hvad så? Odlikson. Nu, poshed gvarit s officerem Novokovem. Ač prekazni je vo vsem zobranu kontrabandu. Okay, hvor er han inden? Han er her. Hvad så der, man? Jeg hedder Nabokov. Han er manager her i varehuset, okay? Husk alt, du finder, det skal du aflevere til mig. Lad være med bare at tænke på og sælge det som en side hustle. Ah, så der er sådan et aspekt i, at man kan være dirty her i spillet, og så selv sælge det hele. $224. Nice. Total grineren. Så jeg får altså også gode penge for at aflevere contraband. Nu skal vi tilbage til grænseposten. Og på arbejde går jeg ud fra. Det er mega fedt, at der sådan er flere aspekter i spillet. Det elsker jeg virkelig. Ups. Det der med sådan at køre rundt med fanger og aflevere smuglergods og sådan noget. Det, jeg vidste slet ikke, at der var sådan et world map. Det er da mega sejt. Det synes jeg virkelig er cool. Jeg håber, jeg liker den her video, fordi at det her spil, det har jeg virkelig hygget mig med i dag. Ja, yes, så skal vi bare fortsætte lige ud. Holde til højre, som man jo skal i trafikken. Og så kommer vi derhen. I har liket den her video, ikke også? Fordi det er fuld content, det mener jeg. Det er fuld content. Og så tænker vi, ikke engang kommet til den del, hvor vi sådan kan være voldelige nu. Og det bliver eddermame med det vildeste. Det skal jeg bede om. Jeg fandme bede om at være voldelig. Yes. Så jeg ved, om de sådan begynder... Altså vi er jo stadigvæk... Det her, det er jo dag 2 af træningen. Så jeg ved, om der er en træning mere, eller om vi sådan bare begynder at skulle snart blive sluppet fri. Som du kan se... Så er dit arbejde ikke begrænset til at sidde her ved grænseposten hele tiden. Nej, det kan jeg godt nok forstå.
Må jeg komme ind her, eller? Nej. Okay. Jamen, det er så i orden. Skal jeg så bare holde det her, eller hvad? Altså, eller hvad? Nå, så skal jeg ind og sove. Skal jeg ind og wheel. Cool. Ja, så der var sgu gang i den i dag. Der var gang i den i dag. Fik jeg kun $4 i dag. Nå, det er fordi jeg købte de der dyre ting ved Vlado. Mm. Så der er selvfølgelig løn og vedligeholdelse. Og også vedligeholdelse til bilen, fordi jeg har kørt i den. Så fik jeg 224 for at overføre de der stjålne ting. 200 for at aflevere det med arbejdslejr. Men jeg brugte jo selvfølgelig rigtig mange penge over ved Vlado. Og så er der noget vedligeholdelse. Så vi endte faktisk bare med at tjene $4 i dag. Men så har vi så også lige fået en pistol. Så det er helt fint. Det er et byt, jeg gerne tager. Okay. I dag skal vi invitere chauffører, som har last med til landet. Okay. Spændende. Jamen, kom der nærmere. Kom bare nærmere, du. Det var en ordentlig bil. Der er nogle hvide varer noget. Okay. Alle kører, som transporterer sådan noget last her, de skal have en liste over, hvad de har med. Må jeg så lige se. Så du skulle have en liste over alt, der er i den bil her. Lad os lige tjekke først med navnet. Det giver mening. Hvad med dit pasnummer? Det giver også mening. Der er den 19. april i dag. Det er gyldigt helt over til juni. Mm-hmm. Så det ser fint ud. Her er din cargo list. Du har fertilizer, altså sådan noget sprøjtemiddel. Du har et toilet. Gas range, hvad fanden er det? Så har du noget petroleum. Du har noget detergent, det er sådan noget klorin, eller hvad fanden er det, sådan noget skyllemiddel. Refrigerator, 2 køleskab. Okay. Cargo notebook. Okay. Så her er min notesbog, hvor jeg kan krydstjekke lasten. Hvordan kommer jeg ind her? Okay. Ja. Så lad os lige se. Der var den der petroleumstønde. Ja. Så var der noget fertilizer her. Ja. Dem skulle der gerne være 6 af. Så var der noget detergent. Det ved jeg ikke. Det er sådan noget skyllemiddel eller sådan noget, tror jeg. Der var noget hvidevarer her. Var det... Når det er komfuret, okay. Så er der et toilet her. Hvad er det her for et skrummel? Det er et køleskab. Og et køleskab. Og hvad var der her? Der var 4. Der er 10. Vent lige lidt. Vent lige lidt. Du har 10 gødningsposer. Du siger selv, du har 12. Har jeg overset noget? Du siger også, du har 2 køleskab. Okay. Prøv lige at se, han har 12 fertilizer. Jeg har altså kun talt 10. Så har han et toilet, fair nok. Så har han komfur, 3 af, 2 køleskab, ja. Og så der detergent, petrol barrel. Men igen, det stemmer altså ikke overens, fordi de her fertilizer, det her gødning her, der mangler 2 poser. Så det kan jeg altså ikke helt stille mig bag. Nu er der ikke nogen slanger her et eller andet sted, at du gemmer et eller andet lort, vel? Og så ville jeg virkelig blive ked af det. Hvis du er sådan en type. Jeg tror umiddelbart ikke han er det. Jeg tror
ærligt talt bare, han har lavet en fejl i optællingen. Kunne jeg forestille mig. At han simpelthen bare har lavet en fejl. But you never know. Tjekker bare lige om alt er som det skal være. Jeg tror bare han har lavet en fejl. Umiddelbart. I at tælle hans lort. Men desværre for ham, så er det jo altså også. Der er faktisk, og det er listerne her. Okay. Der står, at man skal have en cargo list. Og her der er der en smugler. Vi har overhørt en telefonsamtale, hvor vi har fået noget information. Kingdom of Erkai er der en smugler derfra. Ikke lige ham her. Men hans liste er desværre forkert. Så derfor kan jeg... Når vi skal jo egentlig have lavet den der liste... Inspection report. Så alt er fint på nær din cargo list. Der bliver jeg nødt til lige at sætte et rødt kryds ved, mate. Så vi er færdige, og du bliver denied, fordi det stemmer ikke overens. Så desværre, buddy. Skal jeg lige slå den her ned for dig. Og så tyrer du bare. Den her, den skulle jeg så gerne have godkendt. Jeg tror ikke på ham, at han er smugler. Jeg tror ikke, han har gjort noget ulovligt. Eller det har han så lidt, men... Jeg tror ikke, han er kriminel. Jeg tror bare ikke, at han har lavet en ordentlig liste. Lad os se, hvad spillet siger her. Vi får penge! Yes, vi har bare styr på det. Sådan. Mega fedt, når ikke man sådan har overset noget. Hvad var der, der stod han? Det var en, der var fra Kingdom of Erkai. Hippiebilen igen. I don't like it. I don't like it. I don't like it. I don't like it. Må jeg lige se dine papirer, Mr. Hippie Man? Må jeg lige se dine papirer, Mr. Hippie Man? Okay, så hvad har vi her? Vi har Levon Jakubov. Det stemmer overens. Hvad med dit pasnummer? Stemmer overens. Det er den 19. april. Det her er gyldigt indtil januar, februar, marts, april, maj. Ja. Du siger, du har 4 olietønder. Og så en enkelt tønde med agurker i. Okay. Lad os da lige kigge på det. Lad os da lige kigge på det, Magai. Så ja, det er sandt. Så nu har jeg valgt at unpack noget cargo, eller hvad? Hvordan gør jeg det? Hvor kommer det så hen? Nå, så tager vi det ud her. Hov, hov, hov. Hov, hov, hov. Mit UV-lys har lige fanget noget rigtig lækkert. Åh, der er slanger overalt her. Også selv i agurkerne. Nej, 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 nej. Der er jo i det hele. Der er i det hele. Hvordan det... Altså, jeg kan jo se, at der er slanger her. Hvordan fanden gør jeg det her? Oh my god. Så der var agurker, men jeg skal fandme lov for, at der også var der var også alkohol hernede. Okay, så det er ikke verdens undergang, men alkohol. Hvad har vi hernede? Igen alkohol. Alkohol. Så olie og agurker blandet med noget god gammeldags alkohol. Så han er ikke stor kriminel eller hvad. Eller jo, det er han så alligevel, fordi det var slangelogoet. Så han smuler det jo egentlig til nogle bad boys. Alright. Jamen, I am very sorry. Skal vi egentlig ikke lige hurtigt tjekke bilen? Bare fordi, prøv at tænke, hvis vi misser noget. Det ville jo være helt skrækkeligt.
Det tror jeg ikke, vi gør. Jeg tror, at det var ligesom det. Det var sådan en lektion i, at man skal undersøge tingene, men bare lige for en sikkerheds skyld, synes jeg lige, vi skal tjekke tingene. Ja. Ja, jeg kan ikke engang åbne motorrummet. Og du giver mig ikke mere herinde, fordi at vi får vel ikke penge, hvis vi overser noget. Man kan lige så godt være grundig. Nå, hvor er dit møgsvin. Du kan godt komme ind i brummen med dig. Kan du fatte det, dit møgsvin? Ellers så er der hørtiv i øjnene. Du kan bare prøve at flygte. Jeg har også en pistol, der kan hilse lidt på dig, hvis der. Alright, lad os lige få fjernet den der bil der. Hvor er ham der? Prøv nu lige at lave noget. Du sidder altid bare og ryger. Altså, det er godt, at jeg i det mindste laver noget. Okay. Næste bil. Let's go. Let's go. Let's go. Kom bare, kom bare, kom bare. Next car. Kom bare, kom bare. Hvad har vi her? Hvad har vi her? Hvad har vi her? Hvad har vi her? Fordi at you must return cargo. Så det skal jeg. Hvordan gør jeg det? Hvordan returner jeg cargo? Hvordan fanden gør jeg det? Cargo list. Hvordan fanden smider jeg det tilbage? Nå, jeg kan måske bede ham om det. Ja. Sejt. Jeg har selvfølgelig folk til den slags. Altså umiddelbart, der kan vi godt wrap up her. Jeg tror faktisk ikke, du har gjort noget som helst galt her. Og du får en approved. Du ser ud til at være rimelig legit, så nu håber jeg bare, at jeg har ret i det. Jeg tjekkede faktisk ikke, om han var fra Kingdom of et eller andet. Om ham har vi fanget, ham smugleren. Sejt, det var den sidste, der jeg tog. $100, vi er fandme ved at have tjek på det. Altså i forhold til, at vi startede med 3 ud af 3 ukorrekte. Hold kæft, en ordentlig bil, der kommer her, mand. Spændende sager. Hold da ferie. Hvad så? Det er rimelig nødvendigt, ja. Så hvis du bare lige holder din kæft, så passer jeg lige mit arbejde imens. Er det okay? Tak skal du have. Okay. Match her. Passport number. Okay, alt er godt indtil videre. 19. april. Januar, februar, marts, april, maj. Udløber det her. Jamen, det ser godt ud. Du har 3 gris med simpelthen. Okay, spændende. Har du noget måde, jeg lige tjekker det? Godt, pikk ud. Så tjekker jeg lige det. Du har simpelthen lige vaskægte gris her. Ja. Yeah. Jeg går ud fra, at der ikke kan være smuglergods inde i gris. Hvordan? Der er 2 gris. I don't like it. I don't like it. Der er 2 gris. Ej, I har ikke proppet noget ind i grisene, vel? I har ikke proppet noget ind i grisene, vel? Ain't no way, jeg har proppet noget ind i grisene. Prøv at høre. I don't like it. Du har du har en cargo list med 3 gris. Det stemmer altså bare ikke helt overens. Lad os lige prøve at se, om vi kan se, hvad der foregår her. For jeg tror, der foregår et eller andet. Der er ikke noget skidt. Altså, hvad fanden? Men prøv at høre, bror mand. Der er et eller andet, der ikke stemmer overens her. Er du bare dårlig til at tælle? Er der en af grisene, der er død under fragten? Eller hvad sker der? Jeg kunne faktisk godt tænke mig lige bede dig om at stemme ud. Hvad sker der? Altså, du kan jo ikke tælle forkert, mand. Kan du ikke tælle til 3? Altså, jeg synes, det virker lidt mistænksomt. Det må jeg altså bare indrømme. Det synes jeg, det gør. Det virker en lille smule mistænksomt. Altså, så dum kan man da ikke være. Eller er det bare mig? Du er måske bare så dum. Okay. Ja, yeah, okay. Hallo. Altså, han laver aldrig noget, ham her. Bare lige smid de der gris tilbage. Ja. Jeg tror, det er cool nok. Nej, ret det. Jeg ved, det er cool nok. Han er ikke stor kriminel, ham her. Han kan bare ikke tælle.
Okay, inspection report. Det hele er fint på, på der hans cargo list. Der har han lige misforstået et eller andet fuldstændig. Så inspektionen er færdig. Du bliver nægtet adgang. Man skal altså have en korrekt inspektion list. I'm making a big mistake. Okay, lad os se på det. Lad os se på det. Okay. Du må lige se til, hvis der er flere fejltagelser. Penge. Penge. Godt arbejde, du lærer hurtigt. Gå ind og hvil dig, fordi i morgen er den sidste dag af vores træning. Okay, mega fedt. Mega fedt. Det er sæt sjovt, det her spil her. Det kan jeg godt lide. Vi fik sgu 4 ud af 4 tjek. Så er der noget vedligeholdelse af basen her og bilen. Vi tjener faktisk $210 i dag og er på 514. Og så er vi altså nået til den sidste day of training. Og lurer mig, om der ikke kommer til at være rimelig meget action på den sidste dag. Altså jeg tænker, det er gunshots og sådan noget. I dag vil jeg gerne tjekke alt, hvad du har lært. I dag det bliver sådan en dag, hvor jeg bare får kastet alt muligt i hovedet. Det vil jeg godt ved med. I dag der får jeg bare kastet sådan... Altså ikke bare sådan cargo og smugler og... Jeg får bare kastet alt i hovedet i dag. Det har jeg virkelig på fornemmelsen. At jeg får alt muligt forskelligt i dag. Men altså, jeg synes, det er lidt sketchy, jeg ikke kan gemme. You may lose any unsaved progress. Ja. Men jeg går ud fra, at den gemmer, når man sover så. Fordi jeg kan ikke rigtig gøre så meget andet end at exit til menu. Det ser man godt nok være noller, hvis den ikke... Progress 13% af kampagnen. Okay, nice. Så den må I i hvert fald have gemt et eller andet. Jeg håber virkelig, I har liket den her video. Jeg synes, det er røv sjovt, det spil her. Skriv en kommentar, hvis I vil have, at vi skal spille mere. Vi ses i den næste.